sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi køre med fjernstyr og bil. For den her video. Husk at give et like og subscribe og kommentere noget i kommentarfeltet. Så hej hej. Og husk, at I skal lave den sødeste kommentar. I skal huske at like rigtig meget, hvis I godt vil have nummer 2. Så ja. Hej hej.